Velkommen til forhallen. Det er nok DIKU's mest brugte indgang, den her. Man kan komme til øvelsesgangen, hvis man går den her vej. Og kantinen har også en trappe hernede, som vi kigger på senere. Så har vi, hvis man går den anden vej, kan man komme ned til vores forelæsningssale og også op til kantinen. Og så har vi vores gode infoskærm her, hvor man kan se nyheder om DIKU-bits og forskellige events rundt omkring på campus og alle mulige gode ting. Så den kan I jo glæde jer til at kigge på, når I kommer til september.